Hej Philip, det er mig Martin. Du er lidt hullet, men jeg kalder det for Operation Smasheren. Ah! Ah! Lige i øjet. Skal jeg lave et hul i hans smut, Martin? Ja. Godt så. Ah! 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 Hvor vil hans pik må sidde? Ah! Hammeren er for stor. Ah! Nu kommer den i munden, Philip. Lige i munden, som du kan lide det. Ah! Ah! Ej, Bong. Ah! Dit baghoved er hårdt. Kiss. Bong, hvis du ser det her, skal du bare vide. Hvorfor er hans baghoved så hårdt, Martin? Om det er fordi, det er så... Philip. Lars, hvor vildt dit hoved jo af, Philip. Philip. Den røg over på radiatoren, gjorde den ikke? Stoppet. Nej. Og nu er det din tur, så. Jeg